Når folk først har kørt på el et stykke tid, så opdager man, at benzinbilen holder derhjemme og laver ikke rigtig noget. For ingen har rigtig lyst til at køre i den benzinbil mere, når man kan køre i elbilen. Og så fornemmelsen, når man kører rundt inde i byen med, at man ikke larmer og forurener, det er også en rigtig, rigtig dejlig ting. Vi er ude at køre elbil sammen med Martin Messer fra Foreningen Forenede Danske Elbilister, der selv synes, de har nogle af svarene på den klimapolitiske udfordring, som transportsektoren giver, når det handler om den globale opvarmning og de igangværende klimaforandringer. Den udvikling, der foregår i øjeblikket rent teknisk, gør, at vi kommer til at køre på en eller anden form for strøm. Det eneste spørgsmål er, det er, hvor lang tid det kommer til at tage. Fremtiden kommer til at være en forskellig mix af biltyper, det er der ingen tvivl om. Jeg tror stadigvæk, at elbilen bliver den primære. Så kommer der biler, der kan lades op, men stadigvæk har en forbrændingsmotor ombord, den man kalder plug-in hybrid. Og lige bag os her i Køge står vi ved en brinttankstation, og brintbiler, hvor meget de kommer til at betyde fremtiden, det må tiden vise. Men der kommer forskellige teknologier, der gør, at vi kan komme væk fra de fossile brændsler, så det er rigtig, rigtig fint. Der er i dag flere fly i luften og flere biler på vejene end nogensinde. Og der flyer de fleste biler er drevet af fossile brændsler, der udleder CO2 i atmosfæren, så har transportsektoren en væsentlig andel i den globale opvarmning. I Danmark siger de seneste tal fra Energistyrelsen, at transporten udgør 41% af den samlede CO2-udledning, på trods af, at der er kommet mere energieffektive biler, og der er iblandt biobrændsler i megen benzin og diesel. Og globalt set, så siger en rapport fra International Transportforum, der er en tænketank tilknyttet OECD, at hvis verden fortsætter som hidtil, så vil CO2-udslippet fra transporten stige med 60% frem mod 2050. Der er det magiske år, hvor FN's klimapanel har forudset, at klimaforandringerne kommer ud af kontrol, hvis man ikke får dæmpet den igangværende temperaturstigning. Vi er omkring 5-6.000 private, der kører elbil i Danmark, ud af 2,5 millioner biler til private. Så andelen er meget, meget lille. Udfordringen er, at folk ser det som en problematisk ting med elbilen, fordi det bliver ofte talt ned af FDM og af den nuværende regering. Så man er usikker på, om det i virkeligheden er fremtiden, og om det er en teknologi, der virker. Elbilens store udfordringer har længe været, hvor langt man kan køre på en enkelt opladning, og hvor langt der er imellem ladestationer, hvis man skal på en længere tur. Og indtil for nylig har det kun været Tesla, der med deres biler i millionklassen og eget netværk af ladestationer, som her ved Køge på Sjælland, der har kunnet tilbyde et reelt alternativ til benzin- og dieselbilen. Men i de senere år er der også kommet elbiler på markedet fra en række andre større bilproducenter, og Martin Messer fra Forenede Danske Elbilister er mere end optimistisk, når han kigger ud i verden. Både til den store i Kina, men også i Europa og Skandinavien. I Kina går man ind for det her 100%. De har jo set, at de store byer kan ikke blive ved med at eksistere med den luftforurening, så det er meget simpelt. De går over til el. Indien er meget, meget, meget ambitiøs på det punkt også. Selvom de nærmest jo ingen elbiler har i dag, så har de lavet en meget, meget ambitiøs plan for det her, sammen med grøn energi. Norge har haft en meget stor politisk vilje gennem mange år til at få elbiler indfaset derop. En ting, de har gjort, det er at holde niveauet på benzinbiler på skattemæssigt, og så har de kørt fuldstændig uden afgifter og moms på elbilerne. Dermed har elbilerne umiddelbart været økonomisk attraktive at købe, men der har også været en række fordele, når du er elbilist. Blandt andet har man haft gratis parkering i storbyerne, man har haft gratis strøm, når man lader inde i byerne, og så har man i nogle tilfælde kunne køre langs busbanen eller i busbanen ind til byen. De fordele har gjort, at elbiler nu er mere solgt end benzin- og dieselbiler i Norge. Så de har gjort en hel række tiltag på den front. Når man kigger på områder som landbrug og transport,
så har vi altså nu en borgerlig regering, der er gået i mine øjne totalt i stå, som træffer en række beslutninger, for eksempel på transportområdet, der trækker den stik forkerte retning. For eksempel, at man giver afgiftslettelser til forurenende benzin- og dieselbiler. Det vil sige, at det bliver billigere at købe en forurenende bil, der belaster klimaet. Altså, det er fuldstændig hul i hovedet. Siger Enhedslistens klimaordfører Maria Gjerding, der efterlyser en mere visionær politik på transportområdet. Så handler det jo også om at sikre, at samfundet generelt bliver elektrificeret. Og det er jo virkelig en nøgle. Det handler om at få hele transportsektoren med ind under det, der skal forsynes med vindmøller og solceller i princippet, også i fremtiden. Så der ligger jo en meget stor opgave, som de slet ikke begynder at diskutere. Det her med at kigge på energi ren som værende altså el og varme, det er jo meget forældet. Altså det handler jo også om transportsektoren i dag, og der må man sige, der er regeringen i mine øjne overhovedet ikke vågnet op. CO2-udslippet i transportsektoren fra lastbiler og biler, det er desværre stigende. Vi har selvfølgelig spurgt energi- og klimaministeren, om han vil medvirke i dette program, men Lars Christian Lilholt svarede aldrig tilbage. I stedet kan vi citere, hvad han selv skrev om elbiler i et klimapolitisk indlæg på altingen.dk for nylig. Hvorfor bruge penge på en uforholdsmæssig stor støtte til en dyr teknologi, der er godt på vej til at blive konkurrencedygtig? Vi er imod at give unødig dyre støtte og vil hellere bruge pengene der, hvor de har størst effekt. Altså regeringen har jo valgt, desværre også sammen med nogle røde partier, at pålægge elbiler afgifter igen. Og det kan vi simpelthen se har sat elbilsalget fuldstændig i stå. Og det er jo rigtigt nok, teknologierne begynder virkelig at tage fart. Der begynder at være meget store potentialer for hele batteriteknologien, hvor langt de kan køre, hvor hurtigt de kan oplade. Jeg er en af dem, der har købt elbil for mange år siden, og jeg kan virkelig se, hvor meget der er sket fra den elbil, jeg har, som jeg er rigtig glad for, men i forhold til de elbiler, man kan købe i dag. Men det kræver, at vi politisk viser befolkningen, at vi vil det her. At folk kan se, at der er en økonomisk fordel i at træffe det rigtige grønne valg, fordi folk i det her land er jo ikke idioter. Så det handler altså simpelthen om, at vi også politisk sender et klart signal om, at det her vil vi prioritere. Vi vil også kaste nogle penge efter det, for eksempel ved at fjerne afgiften fuldstændig på elbiler. Men nu vil jeg også sige, at vi løser ikke klimakrisen bare ved, at vi alle sammen kører rundt i elbiler. Vi bliver simpelthen også nødt til at prioritere en elektrificeret kollektiv transport, som gør, at den kollektive transport bliver et reelt alternativ for mange flere mennesker til bilen. Og det er altså kun et reelt alternativ, hvis folk de faktisk kan flytte sig rundt og komme på arbejde og komme hjem igen og hente deres børn, uden at det skal tage flere timer. Så for mig at se, at det er en dobbelt strategi. For det første at prioritere elbilerne, men også at prioritere de fælles løsninger. Hvis man køber en af de nye, de kører typisk et eller andet sted mellem 200 og 250 km på en opladning. Og de kan så hurtigt lade igen på en halv time til 40-45 minutter. Og når bilen først kan køre 200 km, jamen, så kan man køre fra København og langt op i Jylland med en enkelt stop på en halv time, 40 minutter, noget af den stil. Og det er der mange, der gør alligevel. Der kører i dag mellem 9.000 og 10.000 elbiler rundt i Danmark. Imens så er antallet i Norge passeret de 125.000. Noget der tilskrives en miljø- og klimapolitisk opbakning, hvor elbiler har forskellige fordele, for eksempel at være fritaget for afgifter. Noget man også ser i andre europæiske lande som Holland og Sverige. Vi har hurtigladere, der dækker hele landet, og vi har ladestandere i alle større byer. Så på den måde er det ikke et problem, når man skal rundt omkring i Danmark. Og vi har to forskellige udbydere, der kommer snart flere. Så vi er ret godt dækket ind. Udfordringen er, hvis der pludselig kommer rigtig mange elbiler, så var det lidt at få udbygget ladestanderne yderligere. Så det problem er løst. Jeg kører i den bil, der kører. Siger en optimistisk Martin Messer fra Foreningen Forenede Danske Elbilister, der ser frem til, at de store bilfabrikanter i de kommende år vil levere elbiler med længere rækkende batterier til overkommelige priser. Men også en fremtid, hvor der stadig vil være behov for politisk opbakning til en omstilling, der er nødvendig, hvis man vil tage den globale opvarmning og klimaforandringerne alvorligt. Folk ser det stadigvæk som noget, der har mindre værdi. Det er det, der er en udfordring. Det er det, vi skal have ændret dialogen, så folk forstår, at det er noget, der virker, og det er noget, der er afsindigt behageligt at køre i. Så det
Der er rigtig meget psykologi i det, der foregår. Og så mangler vi i Danmark fordelene. Så det er jo ikke, fordi man ønsker, at elbilen skal være uden hverken afgifter og betaling for parkering for evigt. Det er jo ikke det, der er. Man skal bare ligesom have et incitament til at sparke tingene i gang. Ikke? Vi udskiller os gevaldigt i forhold til de andre lande i Europa ved at beholde afgifterne på elbiler og nedsætte afgifterne på de andre biler gennem flere, ja, det er tredje gang, tror jeg nu, afgifterne på benzinbiler og dieselbiler blev nedsat. Så på den måde er der det modsatte af politisk vilje i Danmark. Der er politisk modvilje, eller hvad det hedder. Og det er helt usædvanligt i Europa. Vi ser kæmpe tiltag for at få elbiler i alle lande omkring os i øjeblikket.